Hvordan man kan finde konstanterne a og b i en lineær funktion. Og hvis vi starter med at skrive funktionsforskriften op, så har vi den her som y er lige med ax plus b, hvor y og x er altså to variabler, og a og b det er de konstanter, vi gerne vil finde. Vi kan starte med lige at få defineret, hvad a og hvad b er. Hvor a det er hældningskoefficienten, det vil sige, at den siger noget om, hvor meget grafen den enten stiger eller aftager, og b det er noget om skæring med y-aksen. Så a kan enten være positiv, det vil altså sige, at grafen den vokser. A kan være lige med 0, det vil sige, så er grafen parallel med x-aksen. Og a kan aftage, det vil sige, at a altså er negativ. B siger noget om, hvor på y-aksen grafen skærer. B kan være lige med 0 også, det vil sige, så skærer grafen y-aksen i origo. B kan være positiv, så skærer grafen y-aksen over origo, og b kan være negativ, hvor at grafen så skærer y-aksen under origo. Godt så. Så kan vi så finde ud af, hvordan vi finder a og b, hvis man kender to punkter på en graf. Og vi kan starte med at skrive de to punkter op, vi har. Det er x1, y1 og x2, y2. Vi tegner et koordinatsystem her. Og vores graf. Sådan der. Vi har altså det første punkt her, og det andet punkt liggende her. Og det første punkt, det havde vi jo som x1, y1. Sammen med et andet punkt, det har vi givet som x2, y2. Sådan der. Og så kan vi lige få sat enheder på. Så her. Sådan der. Vi kan altså nu her danne to ensvinklede trekanter, hvor at vi har den ene trekant her med modstående katete, som har længden a, og den hovedliggende katete har længden 1, som vi kan se her. Her i den store trekant kan vi så sige, at længden af den modstående katete, den er lige med y2 minus y1, og det samme hernede, længden af den hovedliggende katete, det er x2 minus x1. Sådan der. Dem her, det kan vi skrive op til en ligning, hvor vi finder a, og a, det kan vi altså skrive som a lige med en konstant, fordi at konstanten den skal være størrelse, eller repræsentere størrelsesforholdet mellem de to ensvinklede trekanter, så konstant ganget med y2 minus y1, og det samme med den hovedliggende katete, 1 lige med en konstant gange x2 minus x1. Det her, det kan vi så skrive op til en ligning, så vi dividerer det med hinanden. Så det vil sige, at den kommer til a divideret med 1 er lige med konstant gange y2 minus y1 divideret med konstant gange x2 minus x1. A divideret med 1, det giver så bare a. Kan vi lige gøre sådan her. Og konstanten, den går altså ud på begge sider af divisionstegnet, det vil sige, at det kommer til at stå y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Sådan der. Det er altså formlen for at finde a i en lineær funktion. Hvis vi så også nu lige skal finde b, så er det ret simpelt. Vi sætter bare vores y og vores x-koordinat ind i en lineær funktion, som vi har fundet forskriften for. Der var y lig med ax plus b, så den kommer til at hedde y1
er lige med a gange x1 plus b2 er lige med a gange x2 plus b. Og det her, det kan vi så omskrive til b er lige med y1 minus a gange x1. Samme her, b er lige med y2 minus a gange x2. Og det er altså sådan, man finder a og b i en lineær funktion.